Jesper, lørdag køres anden afdeling af Denningkoppen. Hvad er Javal Cycling Teams forventninger til løbet? Det er, at det bliver et rigtig hårdt løb. Det er ligesom det sidste forberedelsesløb inden DM. Så jeg tror, at alle rytter, de står så skarpt som muligt. Fordi DM, det er jo som regel det største, i hvert fald en af de største mål på sæsonen. Så det bliver et hårdt løb, og så er det også en god rute. Det er jo næsten min hjemmebane. Og der er bakker, og det ser også ud til, at der kommer noget vind, så det bliver et hårdt løb. Hvad er dine og holdets målsætninger til løbet? Vi skal ud og køre løbet fra front. Vi har ikke nogen, der kan spurte, så vi vil gerne have et hårdt løb, og, som skal angribes, og så håber vi på, at vi kan være med i finalen. Ja, fordi Rival Cycling Team har jo ikke en decideret sprinter. Hvordan kommer det til at påvirke holdet, når løbet er i gang? Ja, men det er med, at vi vil helst gerne undgå, at det ender i en spurt, fordi i en stor spurt, der kan vi ikke rigtig være med, så ja, vi bliver nødt til at angribe, og så hvis der kommer noget vind, så kan vi håbe på, at vi måske kan splitte det i vinden, eller i hvert fald decimere grupperne og feltet godt og grundigt, så vi måske kan være med til sidst. Og du kommer jo fra Dvarstorhed Hadeland og 11. rundt i sidste weekend. Hvordan er formen? Hvordan har benene det? Jeg synes, den er på vej op igen. Jeg synes lige, at jeg har været lidt nede, men jeg synes, det gik bedre og bedre i weekenden. Og det var ikke lige nogen løb, der passede til mig, men det er altid gode træninger. Jeg kunne køre en hård løb, så jeg håber på at være fornuftig kørende i weekenden.